Hop, gøy! Katrine? Og Iba, Miba. Nej. Ja, det var det, altså ærligt. Ja, vi har bedt jer om at stille nogle spørgsmål, og dem har vi så besvaret. Eller, jeg har ikke besvaret, men jo, det har vi selvfølgelig 3 gange, men vi må se. Så vi læser lige op igen, og så det bliver nok lidt hurtigt den her gang, så vi må så se, hvis det er utilfreds. Ja, skal vi ikke sige det? Altså, der er ikke så meget nok, og vi er ved at være trætte af det her nu. Vi er blevet YouTube, altså. Mega fedt. Det var fuldstændig, så ja. Stefan har nok spurgt, hvad vi bedst kan lide at æde. Og jeg vil sige chokoladeboller og et sandwich med frikadeller. Og jeg kan bedst lide, ja. Hvorfor ved du det? Det ved jeg ikke. Et eller andet sted. Ikke hvis jeg sådan det var pinligt til dig. Nå, okay, fuck det. Hvis man går ind i lortet her, så er det ikke. Så er det ikke mig. Ja. Okay. Ja, hvad kan du bedst lide? Knive. Hold nu kæft. Jeg kan bare sige tankelæg. Okay, så har Rejle skrevet, hvad synes du om Bluesbro? Det var meget spændende, meget eksotisk og meget tankevækkende. Over det hele. Ja. Hvor fucking vildt det er. Ja. Det er der faktisk så meget godt ved. Man kan godt have undværet turen. Jeg synes det var helt vildt. Hummer, det var det også, men det, altså nu er jeg også bare sådan tankevækkende det hele tiden. Ja. Godt. Så har I ikke mig. Nærgård. Nå, fuck det. Så har hun spurgt, om vi helst vil begraves i kiste, eller med, altså om vi vil brændes, eller om vi vil begraves i kremeres, eller i kiste. Og jeg vil gerne brændes, og vil jeg gerne spise ud af havet. Og jeg vil også gerne brændes, altså bare så helt normalt. Jeg har ikke brug for noget benzin, noget overtaget, noget, altså man er død. Altså hvis det var, at jeg ikke skulle ud og have, så ville jeg gerne have en ukendt grav i stedet for, jeg gider ikke, at nogen skal have en fast gravsten, det kan ikke simpelthen godt til mig, der man er død. Så forskellige holdninger og forskellige meninger. Sådan er det bare. Godt. Så har Nick spurgt, hvad er det mest pinlige, jeg har gjort? Det er på gulv. Badeværksted. Ja. Ja. Og jeg har en mere ven, der er 1 meter og 40. Han kan sparke sin hoved, eller han kan stå op, og så får hans hoved ned til hans fod. Og så siger jeg, det kan jeg sgu også. Og det prøver jeg, det kunne jeg ikke. Så vil jeg selv have slået min hoved i stedet for, og så er humørbooster på. Og så i det ene ben, det rører jeg sådan godt lidt op i luften, så rører det andet ben også med. Og så lader jeg så op på knivslækker. Først 15 meter op i luften, og så faldt jeg ned, og så landte jeg sådan her oven på min arm. Ja, altså det går ikke af. Og så brækkede jeg på min arm, og folk de slækkede fuldstændig, eller folk de slækkede bare grin, indtil så jeg faktisk begyndte at græde. Og min stof, og han var der, fordi jeg skulle hente mig. Og så kunne vi godt blive noget det. Så jeg spurgte, om jeg var okay, og ja, det var jeg ikke. Men vi kørte op på sygehuset og fik den arm til, og den var så brækket, så det vil jeg. Det vil jeg. Hvem er? Jeg tror, jeg nej, jo, det var noget. Krummer. Han har taget, eller Christian Krummer, han har spurgt, om de er tosset. Og det tror jeg godt, man kan sige, at jeg er i hvert fald, jeg ved ikke, det holder mig, det er også noget, der er sammen. Det er sgu da altid dejligt. Med det ligger. Ja, sådan er det bare, det er også lidt lad os sige sådan. Og så er der klemme. Iben, vil du gerne give mig en latbane? Ja, det vælger jeg, når der er 2 tirsdag i uge. Så er det klemme igen. Hvad for en årstid kan du bedst lide? Er det der? Jo. Det er det. Nå, tak så. Det var pinligt, hva'? Hvad for en årstid kan du bedst lide? Jeg kan ikke spille mig, fordi der er lov til at være fed, og der er god mad, og der er gaver, og familie, og
det er egentlig bare den bortset fra, at det er koldt. Jeg kan bedst lide sommer, fordi det er varmt. Jeg fryser hele tiden. Ja. Så har den skrevet, har jeg holdninger til hårfarve. Vi får selv har farvet over, så der er ikke så meget. Det bestemmer folk det selv. Ja, det må folk selv bestemmer, hvordan de lige gør det. Altså, det er samme igen med dreadlocks. Ja, altså, nogle kan lide dreadlocks, andre kan lide dreadlocks. Nogle kan lide folk farve hår, andre kan lide farve hår. Altså, nogle vil helst have det naturligt, og andre vil helst have det meget ekstremt. Det er sådan pink. Ej, det var det engang. Dengang det var fuldstændig sådan det. Det er det så ikke mere, fordi det skal være sådan hårfarve. Godt så. Så har vi et spørgsmål fra Kim. Igen? Hvad er jeres holdning? Nej, Marie. Nej. Marie. Nå ja. Ja. Hvad synes jeg om mig? Jeg kender dig så ikke rigtig lidt efter det Iben hun har sagt. Ja. Marie, du er pisse sød. Og dejlig. Og smuk. Og ja, det er du. Og så er du rigtig god med det. Så er du rigtig god med det. Bryst. Tøjsen, du skal. Nå, det er sådan der. Ja, så er eksamenssport igen. Så er jeres holdninger til min episode, min kære. Trænger til en ordentlig gang rulling. Vi skal nok komme på tirsdag. Morgen. Det er vi så ikke. Og hvem er det? Det ved jeg ikke, men du snakker bare videre. Nå, ja. Det er penis. Hvem er det? Hej Frederik. Dan, skriv, hvor vi lige laver en video her. Nå, hvad så? Prøv lige at lægge på. Kan vi sidde her alene? Godt nok, hej. Nå, okay, godt. Vi er så videre, det er jeg lige. Det var sgu ikke Frederik Dahl, det var Frederik fra Frederikshavn. Ham er jeg sgu ikke snakket med i 100 år. Frederik fra Frederikshavn. Hold nu op, mand. Nå, okay, fuck det. Hvordan finder man talent? Det er bare på ting af, altså. Jeg har talent i at se grim ud. Det har jeg også. Så der kan jeg. Og så kan jeg tegne. Ja. Kan du også? Nej. Jo. Graffiti. Ja. Det er så, hvad det er. Ja. Hvordan? Nej, så spørger David så. Kigger på kameraet. Hvis en pige får en dude, fordi hun er startet et nyt sted, hvad mener I om det? Altså en skole eller et eller andet flyttet eller noget? Det var langt fra. Det kommer helt an på hvilken situation det er i. Ja, altså for eksempel, jeg havde en kæreste, som han var kommet til. Og han synes, han havde for mange ting, som vi også har. Derfor stoppede vi med at være kærester, men det synes jeg, det er i orden, fordi hvis man ikke ligesom kan gøre hinanden glad, så skal man ikke synes, at være sammen og alt det der, så er der heller ikke en grund for det. Hvis man ikke kan gøre hinanden glad, så er der ikke så meget at det. Og de der små toptøser, der er 12 år, der tager på efterskole, de skal bare... Jeg skal have noget pik, og jeg skal bare ud, og jeg skal ikke have nogen kærester, der skal på efterskole. Okay. Ja, sådan er det. Det kommer fuldstændig an på, hvad det er for et sammenhæng, det hænger. Altså, det er for en sammenhæng. Nej. Det er nok rigtigt. Det er